Så jeg har hørt, at I gerne vil være gode til YouTube. I vil gerne have en anmeldelse, ikke? I forstår. I vil gerne være gode YouTuber. Hamon her vil jeg blive med det. Jeg er mine venner. Jeg skal nok hjælpe jer. Og jeg lover jer, at når I kommer til at blive anmeldt af mig, I kommer til at blive set rigtig mange gange. I min ven. Bare rolig. Jeg skal nok hjælpe jer. Bare hør den onkel Hamon her. Jeg skal nok hjælpe jer. Så, lad os begynde de anmeldelser, og så hør på, hvad jeg siger, okay? Her kommer de. Jo, alle sammen, der har man her, og i dag så skal jeg jo lave den her anmeldelse af danske YouTuber her, episode 2. Og tak fordi I har været med til at deltage i det her, og tak fordi at ligesom skriver I gerne vil deltage, og I har set min video op til nu. Så, lad os starte med den første. Den første, det er Peter A. Christensen, og han laver noget, som jeg vil kalde for rigtig bondejysk vlog-videoer. Og han laver noget med traktortræk, han laver noget forskellige noget videoer omkring om sig selv, han laver vlog-type videoer, og det er mega fedt at se, altså uanset hvad, så er det i hvert fald, at det er sjovt at vide mere omkring, hvad han egentlig laver. Og hertil, der håber jeg, at folk de er interesseret i vlog-type traktortræk, bondejysk-agtige videoer, så vil jeg anbefale, at I kigger hans kanal ud. Uanset hvad, så er det hans videoer, og de er gode nok i sig selv, og der er ikke så meget at sige til det. Udover at man, siden at vi har en fanskare, som er, eller målgruppe, som er børn, så er det nok måske lidt svært at få børnene med på det her. Så uanset hvad, så ved jeg ikke helt, hvad man skulle gøre for at få kanalen til at vokse som sådan. Men en ting, du kunne gøre, det er at sørge for at have den her i bagtankerne, at det er børn, der kommer til at se dine videoer. Men hvorfor skulle de se dine videoer? Men i sidste ende, så er det jo mest, det handler om, at du skal have det sjovt. Og det håber jeg, du har med at lave de her videoer her. Og så jeg synes, du skal blive ved med at lave dem. Og på den måde, du gør det på. Du kan altid ændre dig, og det er det, så jeg synes, der er fedt ved vlogvideoer. Og jeg savner ved vlogvideoer, det er, at folk ligesom laver noget kreativt ved de videoer. Så, i hvert fald, jeg synes, at du er rigtig god til at lave de her videoer. Og jeg håber, at du kan bruge den her shoutout til noget. Så lad os tage til den næste. Det næste, jeg vil anmelde, det er en, der hedder Gaming med Kasper, eller Gaming med Blankholm, eller hvad man nu vil kalde ham. Han laver forskellige typer videoer. Han laver lige fra shout-out-videoer til anmeldelser af YouTuber, og han laver forskellige vlog-videoer, han laver Minecraft-videoer, han laver gameplay-videoer. Altså, det er sådan meget adspredt, det han laver. Og det, han mest fokuserer på nok, det er at lave den her community med folk, hvor at han snakker med folk, han skriver til folk og sådan noget. Og det er en virkelig fed ting, som jeg synes også rigtig mange YouTuber mangler at lave. Og umiddelbart så er det, at hans videoer lyder der og sådan noget der. Det er fint nok, det er god nok. Det eneste problem, det er nok, at han ikke bliver så meget populær. Og det er og problemet her, det er, at dem, som ser hans videoer, de deler den videre til andre folk. Sådan at det bliver mere populært. En ting, han skulle gøre, det var måske sørge for, at han selv ligesom sagde til fansen, hey, kan ikke lige dele den her videre? Eller lave en eller anden form for Facebook-gruppe eller et eller andet. Det har han sikkert, men gør den mere tilgængelig for folk. Altså sig, jeg har den her Facebook-gruppe, jeg har nogle ting, jeg gerne vil vise jer, kig her, eller jeg har nogle bagom stof, bagom scenen, et eller andet ting på Facebook-siden, så folk bliver mere sådan interesseret i at se de der bagom scener for eksempel, eller et eller andet, som gør, at de kommer på Facebook-siden. Sådan tror jeg, at det vil ende med, at hans kanal bliver mere set. Så videre til den næste. Det næste kanal, jeg vil anmelde, det er Tankeskud. Og han laver faktisk rimelig interessante videoer. Noget af Jens Forum-agtigt, nok lidt mere filosofisk. Han laver i hvert fald mange filosofiske tanker omkring forskellige ting. Og han laver også music mix. Det kan jeg rigtig godt lide at se på hans videoer omkring. Og der er rigtig mange ting, som jeg synes, at der er meget unikt ved hans videoer. Og det er lidt svært at forklare det, men men han laver også nogle rigtig filosofiske videoer, og det er rigtig interessant at se og at høre omkring, hvad han synes om de forskellige ting. Så hvis I er sådan lidt mere tankeskudsagtige, hvis I har nogle skud af tanker eller et eller andet, så tjek hans kanal ud, fordi det er rigtig interessant at høre på. Så on to the next one.